Hvis du har ondt i nakken, når du vågner, så kan det være fordi, at du trænger til en ny pude. Det kan være, at puden den har en forkert højde, eller at det er et forkert materiale. Vi har mange forskellige typer puder, og døjer man med nakken, så anbefaler vi puder, hvor der er lidt mere koncentreret støtte til nakken. For eksempel så er en dunpude rigtig god, hvis man ikke har nogen former for smerter. Men har man det, så vil jeg foretrække, at man gik over i sådan noget som det her, som er vores Silvana-pude, hvor man har en latexkerne hernede i bunden. Det gør for dig, det er, at det går simpelthen ind og giver den støtte, som man har behov for, og den samme ensartede støtte gennem hele natten. Man kan også vælge at gå over i en pude som Dunlopillo. Det er en latexpude. Begge de her puder her er puder, som er i den lidt blødere ende af puderne, som hvis man godt kan lide en dunpude, men mangler noget mere støtte, så vil man gå over i de her i stedet. Begge puder kan vaskes. Dunlopillo-puden skal man dog være opmærksom på, at man skal vaske med en fuld maskine. Og Silvana-puden, der kan man pille latexkernen ud, og så kan man vaske resten. Er man til en pude, som er lidt fastere, så kunne det være en god idé at gå over i sådan noget som Tempur. De har mange forskellige former, er dog lidt mere koncentreret i støtten, så hvis man har brug for at ligge lidt mere fast på puden, så er det her et rigtig godt bud. Her kan man også tage betrækket af at vaske, og der er også noget køling i betrækket. Generelt så anbefaler man, at en pude den har en levetid på mellem 3 og 5 år, alt afhængig af, hvor meget man sveder, og om man får nogle former for medicin, som gør, at man nedbryder materialerne hurtigere. Når man vælger puder, så kan man også ind og kigge på højden af puden. Hvis man ligger på siden, så er det ret vigtigt, at man vurderer ud fra hvor ens skulderbredde og ens halslængde. Hvis man køber en pude på nettet, så kan det være en fordel at lige have en til at hjælpe sig med at kigge, når man kommer hjem og ligger sig ned. På siden er det super vigtigt, at man er opmærksom på, hvorvidt at man vrider i nakken sidevejs, enten op eller ned. Hvis du ligger på ryggen, så har man behov for en pude, der er lidt lavere. Og her kan det være en god idé at være opmærksom på, om man har følelsen af, at hagen bliver skudt lidt fremad. Hvis det gør det, så er det fordi, at puden den som regel er for høj. Så det er vigtigt, at man har følelsen af, at man slapper af, når man ligger der. Hvis man ligger på maven, så skal man over i en lav pude, så man ikke ligger og vrider nakken opad. Her kan det være en fordel, at man måske vælger en dunpude, fordi at de er lidt fladere. Hvis man har tendens til at ligge på maven, så kan der også være andre årsager til det. Og det kan være, at din seng den faktisk er forkert. Hvis den er for hård, så har man ikke mulighed for at komme i med hofter og skuldre. Så det kan være et tegn på, at man trænger til at få skiftet ud. Så vær opmærksom på det. Ellers så, hvis I har spørgsmål til vores guide, så er I meget velkommen til at ringe til os på telefon 75 83 32 77, eller besøg os her i butikken i Stalgårdsgade, Vejle, så står vi klar til at hjælpe jer. Ellers kan I se vores store udvalg inde på vores hjemmeside, sengeeksperten.dk. Vi har hjulpet mange med bedre søvn, så vi kan helt sikkert også hjælpe dig.